hedder Bo Lindegaard, og jeg er gastronomisk rådgiver her på Fjellet. Jeg er kok, og det bliver alt med til sættet og til optagelserne. Min opgave her er at lave mad. Sørge for, at Carsten han, ser skarp ud i køkkenet. Så ellers bare alt omkring mad. Altså køkkenet, det var jo ligesom at stå på arbejdet. Virkelig godt sat op, og restauranten virkelig flot også. Mega flot til dig. Stedet man gerne vil gå ind og spise i hvert fald. En helt anden oplevelse af at være kok. Ja. Men det er meget rart, fordi det gør det lidt nemmere for os som statister at sætte os ind i en rolle. Der er ikke nogen af os, der er skuespillere. Nej, overhovedet ikke. Men det er noget, vi laver til hverdag, så det er ikke den, det er ikke den store det føles naturligt for os. At spille kok. Ja, det er meget mere naturligt for os. Helt klart. Altså, hvis man tænker på selve filmen som en ret, så helt klart, hvis man ikke har det.